Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal, velkommen til. Jeg er på vej ud af døren i dag, fordi jeg skal til Sjælland. Og jeg tror, jeg har lidt en spændende weekend i vente. Jeg skal i dag forhåbentlig tage billedet sammen med min lille søster, så det vil jeg nu tage afsted til. Jeg har pakket bilen. Vil du lige åbne? Åbne så gæt. Sådan, så kommer der lys ind også. Men jeg er sådan set på vej afsted afsted. Går ned til Aarhus Havn, og så fat i båden, og så over til Sjælland. Så er jeg landet hos min far. Jeg kan godt lige fortælle jer, hvad der skete. Fordi jeg havde tænkt mig, at jeg skulle da nemlig stå ud, når jeg kom ned til havnen der, så skulle jeg stå ud, fordi jeg var i god tid, og så skulle jeg da hoppe til at rundt omkring mig. Men det er så længe siden, jeg har været ude at sejle, så det der er sket med båden, det er simpelthen, de har lige flyttet kajen. De har lige flyttet havnekajen. Og det er så over omkring det nye Mærsk-anlæg eller sådan et eller andet, jeg kan ikke lige helt finde ud af det. Men det er i hvert fald en anden ende af byen, så jeg skulle lige pludselig, så var jeg i underskud på tid. Så flyvede tiden frem, og så kom jeg frem til betalingsanlægget. Så åbenbart trykket mig ind under en mikrobil, og det var min bil, ikke? Så der var lige 300 kroner mere, der skulle hæves. Og jeg ender med at rulle direkte ombord på køretøjet, skulle jeg sige. På båden. Jeg ruller direkte ombord på båden. Så det var faktisk ikke en super god positiv oplevelse at tage med båden i dag. Fordi for det første, så var båden ikke der, hvor den plejer at være. Der var simpelthen det der coronacenter af... Nå, fint, siger jeg så til mig selv. Hvad gør jeg så? Ja, så må jeg da finde den. Så ud at finde både kaj og havn, og så ned til betalingsapparatet, når 300 kroner mere. Så ud på båden, og så sejlede jeg over, og så sagde jeg bare der, var godt muligt over, jeg skulle give 300 kroner mere. Hvad filen også, det er for noget pjatværk. Nå, jeg er landet over hos de gamle, og har været inde og sige hej dag. Så, de ved, jeg er her. Så det er bare fint. Min søster er kommet, og vi skal på fotoshoot på et eller andet tidspunkt. Hvornår, hvordan og hvorledes det kommer til at forgå forløb, det ved jeg ikke. Det var da utroligt. Nu sidder jeg selv og bemærker alle de her ører her. Der har været 3-4 stykker indtil videre. Så er det, at jeg skal have hende med på fotoshoot på et eller andet tidspunkt. Så det ved jeg ikke lige, hvornår det bliver. Hun sidder og slår på noget kaffe derinde lige nu. Men ellers er hun rimelig fresh på de idéer der, som jeg har sådan lagt ud for hende indtil videre. Så det tænker jeg, det skal nok blive til et eller andet. Hvor meget det bliver til, det ved vi så ikke. Men jeg kunne godt tænke mig at komme ud forbi det graffitihus der. Det tror jeg, det kunne være lidt fedt. Ja, det har jeg ikke fortalt jer om, men jeg sad og scrollede inde i blandt de her Facebook-grupper, man nu er med i. Og der er sådan en dronefyr, der har taget nogle rigtig fede billeder af noget graffiti på et nedlagt bondegård. Og den ligger herovre i Vig. Og så tænker jeg bare lige, jeg skal da lige så meget derude forbi, og så prøver jeg at se, om jeg kan tage nogle billeder eventuelt med den bitte. Men det ved jeg ikke nu. Det må vi lige se på. Jeg er landet. Det er det, jeg vil sige. Og nu går jeg så indenfor, og så siger jeg mere hej. Og så tømmer jeg nok også lige bilen, for der er ingen grund til at køre rundt med ting om bag i, som jeg ikke skal bruge til noget. Vel? Nej, nej. Nej, du gør. Nå, skal vi lige lave det der? Ja, det tænker jeg. Ja, det gør lige. Så er jeg ude med min lille søster. Og I får hende ikke at se, fordi hun er smadret lækker. Nå. Jeg var inde på Facebook her den anden dag, hvor der er en eller anden inde på sådan en droneside, der faktisk fandt en mega fed location med masser af graffiti. Og det er en gammel nedlagt gård. Og den er faktisk lidt blæret. Nu er vi herude, og vi render lige rundt og kigger lidt. Så selvfølgelig skal I da med der. Men vi er lige landet. Så det er fint. Indtil videre, så er jeg kun lige ganske kort parkeret bilen. Kigger mig lidt omkring, og så prøver lige at sætte den væk herovre. Det er da fedt, hva'? Der er fluer, der er frø, og der er lidt af hvert. Og så har vi et skur herovre bagved med noget graffiti på. Vi har stole rundt omkring. Nu skal I se, det er ikke bare efterladt, men det er heller ikke engang faldet sammen, og det er tilvokset fuldstændigt. Det er faktisk lidt fedt. Rigtig, rigtig fedt. Og jeg er lige så meget ny herinde, som I er, så jeg har ikke set det her før. Jeg er faktisk lige først lige kommet herind. Og nu kigger I der lige efter noget. We are scouting for locations, som man siger på engelsk. Sådan der. Vi kigger simpelthen på... Ej, vi glemte spraydåsen.
Nå. Men vi kigger os lige lidt omkring. Nå, der ligger der malerudstyr der, i hvert fald. Lad os lige... Ja. Formestue! Nej, formestue! Og så er der så helt rundt der. Derovre er også nogle døre, der er flyttet rundt med. Hylloft, man kan komme op på, og lad os se. Ja, det var nok nemmere at komme ind på mig. Der er en formestue mere. Det ser nærmest vådt ud, det der maling. I toppen i hvert fald. Men om det lyset derude fra, der gør det, det ved jeg ikke. Det er ligesom om alle har bare været herinde og set deres autograf. Det er lidt fedt. Er det sådan med sådan noget... Er der lige et par enkelte derovre? En rabadok. Nå. Ja. Så fiser vi lige den her vej. Vi skal lige se, hvordan det er sådan herovre. Det skal jeg da nemlig lige se. Ej, hvor er der noget fedt noget herinde, mand. Prøv lige at se. Jeg ved ikke, om vi kan se det hele nede. Vi skal nok komme ned i. Og så lige ham der med bukserne. Nej, det var ikke bukserne nede. Det var store sko. Der er bare meget store sko. Jeg skal lige huske på, det der murværk der, det vil jeg vælge ned til at se. Og brumbærene, de vokser indad. Der er lige noget grafik der, hvor også den der ikke der er. Det ser ikke sådan. Det er ikke nemt at tolke. Ej, prøv at se her nu. Det der, det er jo næsten en maleri. Nej, der er nogen, der har forsøgt at imitere de andre. Det tænker jeg i hvert fald, en imitering af de andre. Men der var i hvert fald en spraydose der, ja. Det kunne man godt. Men der er flere spraydoser. Så det er fint. Vi finder lige noget materiale til fotoshoot her. Det bliver så godt. Det bliver så godt. Det er jo meget valgt at knække propper af, men det er så kan man se, hvad der er galt her. Og så bare lige have noget til fotoshoot der deri. Jeg har fundet tre malerdåser indtil videre, så det er godt nok. Tre. En lilla. Nej. Sådan. Der er jo lige lidt af hvert her. Sådan. Ja. Der er ikke så meget at sige, anden modellen er udenfor. Det er min lille søster. Vi skal hen, så skal vi se, om vi kan tage nogle billeder af et eller andet. Så. Vi forlader stedet nu her. Men vi har fået taget nogle billeder af forskellige motiver rundt omkring herinde, og det blev faktisk pissegodt. Undskyld mit sprog, men det gjorde det faktisk. Min søster, hun fik en syg idé med, at hun skulle ligge på en bænk og sådan noget, og så gik vi over til nogle andre former på samme bænk og sådan noget. Og det blev delt lige med klasse, det blev godt. Det blev faktisk rigtig godt. Og så har vi ellers lavet nogle små ting herinde omkring, hvor jeg fik hende til at sidde i den dør her. Jeg har set det på film og sådan noget. Og så kan man nemlig gøre sådan her. Nu skal jeg bare se her. Og så skal man lige have benene højt nok op. Og så sådan der. Se, så rører min ben slet ikke gulvet. Ja, jeg kan godt lidt. Også sådan jeg op i alderen. Men så fik jeg hende til at sidde for et split sekund, så det tror jeg også, det blev godt. Og ellers så fik vi nogle billeder på den væg der, og fik hende til at sidde på en gren herude, et eller andet sted ude bagved. Det var også faktisk helt okay. Jamen, vi er faktisk... Derovre sad den på en gren. Derovre. Der var en gren derovre. Altså, hun er ret modig. Hun er egentlig lidt ligeglad med stikker og ting og sager, der sådan kan gå ondt og sådan noget. Der er sådan lidt mere pylder. Jeg krasser mig på en brumbær, fordi jeg skulle lige brumbærsbære stikgren. Krasser jeg mig på, fordi... Jeg lige skulle flytte hende eller løfte hende på ryggen. Og den kan jeg bare stadigvæk mærke, mens jeg står og skyder og sådan noget. Helt vildt pylderen. Ja. Vi forlader stedet nu, og så tager vi ud til stranden. Håber jeg på. Og så prøver jeg at sigte efter en skov også. Jeg kunne godt tænke mig at få et enkelt skovbillede med hende. Hvis jeg kunne finde nogle bregner. Så det skal jeg lige holde øjenåren åben med eller efter. Men vi er dem, der ruller. Så ses vi højst sandsynligt nede ved... stranden. Jeg ved ikke rigtigt, om det når at blive til noget med den skovværk der, men altså, vi vil gerne... lige nu, der står vi nede ved stranden, faktisk, og har skiftet tøj og taget tøj med, og nu fiser vi ned til stranden, så ser vi, hvad der sker.
jeg kan ikke slippe jer med, fordi jeg skal have min taske med og mit kamera, og så det der med at tage billeder og fise frem og tilbage. Det andet, det var lidt mere afsidigt, det var lidt mere os selv, det var privat. Så derfor kunne det lade sig gøre, at jeg fister lidt rundt en gang imellem. Og bilen kunne stå åben, det kan den ikke her. Så jeg skal lige have lukket ordentligt til, og så ses vi senere. Okay, ja, hej. Det er ikke til for dig at se, men vi har faktisk lige været nede, hun har ikke engang vådt hår. Så nej, det er ikke til at se, vi har været nede ved stranden, og vi har taget billeder, og hun har været ude i vandet. Og hun fik plask, og hun fik sjask, og hun fik faktisk også taget en lille dukker bagefter. Så vi tager lige op og ser, om vi kan finde den bregne der. Jeg vil så gerne tage en billede af en bregne. Og derudover så har vi en idé om et skvaderblad, det hedder det ikke, rabarberblad, hjemme fra den gamles have. Det tænker jeg også lige skal prøves af, når nu de gamle snakker om det. Det er faktisk ikke en helt fjollet idé, så det tænker jeg, prøv lige. Bare for at se, hvad det giver af effekt. Der har jeg sådan et billede om, at hun skal nærmest stå sådan her, ligesom ham der. Nej, det er ikke alle, der kender det. 10 tommelfinger. Er det noget, der siger noget? Nej. Der er en mand i 10 tommelfinger, der altid stod og kiggede hen over hegnet. Og man kunne kun se hans øjne, og så havde han altid sådan en hat på. Så har mig og min søster ikke kunne finde Brian. Men vi har fundet rabarberblade, og vi har fundet andre former for blade, og vi har fået lavet nogle rigtig fede billeder. Så dem vil jeg lige sætte mig til at kigge nærmere på nu her. Og så tænker jeg, at hun kommer ind og måske også lige kigger med på et eller andet tidspunkt, fordi hun vil gerne lige have en idé om, hvad det er for nogle billeder, vi har lavet, og hvordan de ser ud og sådan. Bare lige have en idé om det. Så går jeg ind og kigger på skarphed og alt det der, jeg nu plejer at gøre bagefter, og deler det op i to. Så det er en 3'er og en 5'er, og så er jeg sådan set godt kørende. Så jeg sætter mig lige ned, og så scanner jeg tingene igennem, men vi er færdige med vores shoot, hun hopper i vandet, og det har vi så snakket om nede ved stranden, tror jeg nok. Jeg vil bare være sikker på, at jeg fik det med, at vi er færdige. Cool. Sætter mig til PC'en. Og så tror jeg måske, hvis jeg er heldig, at der er et shoot med min storesøster også, men det ved jeg ikke. Det kommer an på, om hendes knallert vil, eller om hun vil, eller om hun har tid, eller om hun skal arbejde, eller hvordan det er. Så jeg vil sætte mig ned, og så vil jeg se, hvad vi har fået skudt. Jebba. Hej dag, godmorgen. Så er jeg endelig langt og længe stået op klokken om 2 i nat, før jeg kom i seng, fordi jeg skulle lige sidde og pille alle de her forbistrede dejlige billeder af mig og min søster ude at tage i går. Og jeg er så kommet så vidt. Som sagt, det blev sent i går. Jeg er kommet dertil, hvor vi er begyndt, eller jeg er begyndt at rendere. Og så håber jeg på, at det er nogle gode billeder, fordi jeg har også været lidt on and off og lidt forstyrret og sådan noget, så jeg har ikke været fuld, jeg har ikke været fuldt koncentreret om min opgave her. Så det har været sådan lidt til og fra, on and off, og så er det lige blevet sat til side, så der kom mad, og så skulle man have noget søvn, og så fandt jeg ud af, at der manglede nogle billeder her og der, og noget, der ikke var blevet færdiggjort, fordi så er man sprunget lidt der, fordi man sad og snakket samtidig og sådan noget. Så jeg har ikke været fuld opmærksom på opgaven, men jeg tror faktisk, jeg har fundet en masse gode skarpe billeder. Og så har jeg lavet min normale 3-5 stjerneopdeling. Og så må vi se, om kvaliteten så lever op til den her gang. Det er jeg ikke helt sikker på. Jeg kan godt have min egen tvivl. Og det er selvfølgelig ikke godt, fordi så ved man allerede noget af det ens arbejde ikke, som det skal være. Sådan noget pjat. Så jeg skal nok sådan til at i gang, fordi jeg skal også gerne have lidt at spise, inden jeg tager herfra. Og så skal jeg lige være sikker på, at jeg pakker bilen med de ting, jeg skal have med hjem. Og så har jeg fået noget af min fader, som vi skal bruge til et projekt derhjemme. Det er jeg lidt spændt på at se, om jeg... Altså, nej, jeg er ikke spændt på det. Jeg kan nemlig godt klare opgaven. Jeg er super sej. Jeg løser den, fordi jeg har materialerne til det. Så derfor kan jeg lave opgaven, som den skal laves. Så det bliver så godt. Så det skal vi hjemme arbejde på et eller andet tidspunkt, når vi får tid. Fordi jeg skal også, når jeg kommer til Aarhus Havn igen, så skal jeg op til min søster, der bor i Aarhus. Og så skal vi prøve at se, om vi kan tage nogle knallert billeder med hende. Så det bliver også spændende. Jeg spurgte hende nemlig i går, men alt afgørende, det var vejret, sagde hun. Jamen selvfølgelig er vejret, der er alt afgørende, siger jeg. Det er min søster fra Seven. Altså, hun har godt nok min storesøster, men hun er ikke særlig høj. Hun er sådan en lille lort høj. Så. Og det er hun altså. Jeg beklager sproget, det ved jeg godt. Så jeg vil til at gøre noget. På nuværende tidspunkt, tage mit lagen og mit betræk, og så gå ned med det, fordi det skal ned i kælderen. Så er det her, hvor jeg tænker, jeg er på vej til at tage afsked med Sjælland for denne omgang. Jeg skal lige have mit håndklæde med herovre også. Og så skal jeg sigte mod Aarhus,
Og når jeg kommer over til Aarhus, så må jeg lige se, hvordan vejret det er, hvis mig og min søster, vi skal på det fotoshoot, for ellers bliver det jo nok ikke rigtigt til noget, hvis det er, at det står ned i stinger. Men den næste udfordring, det bliver derover i Aarhus ved min søster, hvor jeg skal prøve at se, om jeg kan snakke nogle billeder af hende. Jøp, jøp. Og så bliver jeg altså afsted her om ikke så længe. Jeg forlader her med de gamle over på Sjælland, og så tager jeg så mod Aarhus. Farvel til den gamle. Og vi er faktisk pakket og klar lige til at stikke ind, så der er ikke så meget at komme efter der. Skal vi bare lige montere, at jeg måske, det ved vi alle. Så holder jeg ned ved færgelejet, holder og venter på båden. Båden er faktisk kommet ind, og de er begyndt at læse af. Så var det nok ikke længe, før jeg også kan rulle ombord. Og en halv time til vi sejler. Jeg er faktisk lidt imponerende, hvad de kan nå på den tid. Både med rengøringen op på båden og ager på, og så sejler de igen. Jeg er lidt fascineret over, hvor godt det går. Yes. Jeg skal over til min søster. Spændende på at se, hvordan vejret er i Aarhus. Her der regner det, så hvis det er, at det regner derover, så kan jeg ikke. Så bliver det ikke til noget med fotos derover. Men derimod, så skal min søster have den her fantastisk lille grimme fugl. Nej. Nu skal jeg have den her, nu skal I se. Der er en pind der til. Den der. Den tænker jeg, den er. Hun er vild med ugler. Den fandt jeg i en butik en dag til 25 kroner. Tænker den skal min søster have. Så hun får lige den med uglen der. Det glæder hun sig sikkert gevaldigt over. Og hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Så kan hun gøre med den, hvad hun vil, men så har jeg i hvert fald givet hende en lille ting. Nå, jeg lægger jer til side igen, og så tror jeg, vi ses over i Aarhus. Jeg er jo ikke super god til at filme ombord på den båd der. Det har jeg efterhånden konstateret. Jeg har gået i gruppe. Man kan bare lige. Nej. Var vi 2-3, der filmede, så var det en helt anden snak, så var det ingen problem. Men det, jeg ved ikke, hvordan de andre de gør det, eller hvordan I andre gør det. I smider hæmningerne, og så gør I det bare. Det tager jeg simpelthen hatten af for. Når der er for mange, der kigger, og man er alene om det, så virker det bare mystisk. Så jeg ligger lige til side igen, og så ses vi over i Aarhus. Så må vi lige se, hvordan vejret der er derovre. Jobber. Så er vi lige landet i garagen. Turen i Aarhus, det der fotoapparat der, det der foto af løg med min søster, det blev ikke til noget. Det regnede, og det var ustadigt dernede, så det var ikke til at regne med, om man kunne tage knalderen ud. Og knalderen er en ældre model, så den skal vi lige passe lidt på, at den ikke får for meget regn og begynder at ruste og sådan noget, i forhold til lakering og så videre. Altså, den værner hun lige lidt om med noget kærlighed og noget. Den har åbenbart også et øgenavn, tror jeg nok, den var. Nej, det kan jeg ikke huske. Men jeg hørte, der var et øgenavn til den. Så jeg og min søster besluttede os for, at der skulle tages billeder i dag. Men jeg fik droppet uglen af dernede, den der glasugle der, og foden, og den blev hun åbenbart meget glad for. Jeg glemte at pille prisen af, og så der var noget med 25 kroner. Det var hun meget opmærksom på. Nå, 25 kroner? Så siger jeg, ja. Altså, nu gav du mig en ramme til min fødselsdag, så må jeg vel også give dig noget til din fødselsdag. Så tillykke med de 40, det er så 2 år siden, 3 år siden. Men nu står vi lige, så det er fair nok. Det er fair gameplay, tænker jeg. Jeg er hjemme. Jeg tror simpelthen, jeg vil bare tømme bilen. Og så vil jeg sige tusind tak for denne gang. Og så må I endelig alle sammen holde den flyvende. Og så skal jeg se, om jeg kan finde mit kære klistermærke hernede. Et eller andet sted dybt begravet. Der var det. Og tusind tak for denne gang. Vi ses i den næste. Hold den flyvende.